Hej Lene. Hej. Lene, og tak for sidst. Selv tak. Nu er vi så langt, og vi er godt i gang med eksamener alle sammen, tror jeg. Eller skal alle sammen snart op til eksamener. Og det her semester lakker lidt mod enden. Og der er nogen, der tager deres afsked med skolen. Så Ja. det er spændende at høre om, hvad du tænker, der venter på den anden side af sådan en uddannelse her. Mm-hmm. Ja, det er jo et interessant tema. Man kan sige, at jeg sad lige da du sagde det, så sagde jeg, at hvad venter den store tomhed? Og det er jo ikke rigtig vel, fordi men det er jo at afslutte en uddannelse er jo en stor glæde og også en lettelse, tænker jeg. Og så er det også sådan lidt det der, hvad nu? Nogle af jer har sikkert allerede en plan, og nogen har fået job, og for andre der er det sådan noget, der venter. Det er jo sådan en af de der overgange i livet, som der er flere af, fra børnehave til skole, og fra folkeskole eller grundskole til gymnasiet eller erhvervsuddannelse, hvor man nu er gået. Ikke? Så det her, det er så endnu en overgang, man ligesom skal magte. Og det vi jo ved, det er, at der er sådan, vi har lidt nogle særlige udfordringer, når det gælder designfaget, fordi der er sådan relativt høj ledighed. Så det vil sige, at man skal gøre lidt ekstra, tror jeg, for at komme i gang. Det er jo tit en fordel at have haft et studiejob, hvor man allerede har ligesom kæmpet sig ind i et område eller en branche. Vi kommer til at gøre noget ekstra nu her, sammen med Business Kolding og de øvrige uddannelsesinstitutioner her i Kolding. Fordi vi ved, at jo også i lyset af corona, at der er nogle helt særlige udfordringer i år, og måske også næste år. Så vi kommer til at sætte ind med mere karrierevejledning, noget støtte i forhold til, hvis man nu skal være freelancer. Og ellers så vil jeg sige, en hovedpointe for mig, det er sådan, at jeg tror, det er forkert at sige, at man skal ikke være for fin til det første job, fordi det er jo ikke det handler om, men jeg tror alligevel, at man skal være klar til at sige, jamen jeg har det der mål, eller den der drøm, men jeg starter her. Og det er måske ikke lige det første job, og måske ikke sådan lige det, man havde forestillet sig, at man skulle. Mit eget fag i psykologien, det kan man sige, de fleste psykologer kommer også til at arbejde med noget andet, end de egentlig havde forestillet sig under uddannelsen. Så det der med at kunne måske sadle lidt om, det tror jeg i hvert fald til en start kan være rigtig vigtigt. Og så øve sig helt vildt mange gange i at fortælle, hvad det er, man kan. Og ikke være bange for at sige, at det er det her, jeg kan, og det her kan jeg ikke. Og det at være klar over, hvad det er, man kommer med. Og så for at have et godt netværk, begynde at arbejde på det. Så det er sådan en meget spændende tid, fyldt med glæde og lettelse og håb, og også lidt den der tomhed, som også er sådan fuldstændig naturlig, tænker jeg. Og så kan man sige, som skole, så vil vi jo rigtig gerne også være et sted, man kommer tilbage til. En af de ting, som jeg gerne vil sætte i værk, det er, at jeg vil prøve sådan en gang om året. Det bliver nok en lørdag formiddag eller sådan noget. Og så inviterer jer, der har gået på skolen, de af jer, der kan, tilbage. Og snakke om, hvor er I, og hvor er skolen nu, og hvordan kan vi udvikle designfaget sammen. Så vi vil helst ikke slippe jer. Samtidig med, at I skal jo videre, det kan sige, det er en del af aftalen, ikke også? Så. Hvad tænker du? Du er jo selvfølgelig, du er beskyttet endnu som første. Jeg er nemlig beskyttet endnu. Jeg er jo bare førsteårsstuderende. Så for mig, jeg tænker jo, at verden ligger åben stadigvæk. Og det synes jeg jo også, jeg synes, du har nogle rigtig gode pointer. Og jeg tror også, at verden ligger åben, hvis man selv er åben. Og netop bare tager, hvad man kan få, eller er ihærdig og rækker ud og griber ud efter alt det, man tænker
kunne være spændende, og så tror jeg virkelig, at man lærer en masse på vejen. Og så tror jeg også, at ja, netop, man kan have et job, som måske ikke lige er det, der siger en, men hvis man så på den ved siden af holder sin kreativitet i gang, så tror jeg tror i hvert fald, at mine ambitioner, det er at blive ved med at dygtiggøre mig, og være aktiv. Og så tror jeg ikke, at jeg behøver at have det helt rigtige job, men det der med at være aktiv i virkeligheden. Og det er jo bare, og det er jo egentlig op til en selv, om man holder fast i det. Så nogle rigtig gode pointer. Men hvordan tror du så, at man kan altså på den anden side italesætte sine kompetencer og ligesom opbringe sig selv i spil? Jamen, altså ja. Det der jo er, når man er blevet rigtig god til noget, som I jo bliver, så kan det godt blive helt tavst for en selv. Altså, det er så naturligt for en selv. Og I har gået i et miljø, hvor det er naturligt for de andre også, så I har jo udviklet et fagsprog, som I har forfinet sammen. Og der kan man sige, at en af øvelserne, det er at få det der fagsprog til også at blive til hverdagssprog, altså så andre mennesker kan forstå, hvad det er, I kan, og kunne måske også omsætte det ind i nogle andre sammenhænge. Jeg har lige selv skrevet en klumme til Ugebrevet mandag morgen om hvordan design kan bruges til at løse, eller i hvert fald bedre håndtere nogle af de udfordringer, der er i den offentlige sektor. Vi skal være med til, vi har lavet et projekt sammen med Region Syd, med de uddannelsesansvarlige overlæger, som vi skal være med til at uddanne ved at bruge designmetoder. Så altså, det er virkelig noget med at lave den der oversættelse af det, man kan. Øve sig i at fortælle til nogen, der ikke er designer, hvad det er, man kan bidrage med. Og så, som du siger så rigtigt, altså ikke være bange for at gribe en udfordring, og så få det prøvet af. Fordi det bedste, det er jo at have eksempler på, jamen, jeg gjorde det der, det gav de og de effekter. Jeg prøvede det her af, og de mennesker, jeg arbejdede med her, de sagde det og det og det. Altså fordi og det er selvfølgelig, altså det er det der med adgang, ikke også? Den første adgang til et arbejde, hvor man så begynder at bruge det, man kan, er ekstremt vigtigt for at skaffe sig yderligere adgang. Ja. Rigtig spændende at høre om. Ja. Og det er jo helt vildt spændende, hvad det er, der venter os på den anden side. Også spændende for os, der skal fortsætte på skolen, synes jeg. Jeg glæder mig godt nok til, jeg kan se, at du sidder jo på dit kontor nu. Ja. På skolen. Og jeg er også selv i gang faktisk op på værkstederne, men det bliver fedt at komme tilbage efter sommerferien. Ja. Og så er vi der alle sammen, og der er nye elever. Og ja, det bliver så skønt. Det bliver så skønt. Ja. Så skal vi sige tak for nu, og god sommerferie. Og ja, god sommer til jer alle sammen, og til dig selvfølgelig. Ja. Tak. Og vi fortsætter jo vores samtaler. Det kan være, at vi finder lidt andet format, men vi synes jo selv, det er hyggeligt at snakke sammen. Så håber vi, at der også er andre, der har gavn af det. Det gør vi nemlig. Lige præcis. Og måske ved siden af hinanden på den anden side. Ja. Ja. Hej. Hej, hej. Hej, hej.